Sí, no es que se va bien por lo de... ¡Mamá, no! ¡Ya! Her er nogle bellis. Ja, bellis. Jeg ved ikke helt, om I kan se dem, men det kan jeg lige rukke med. Så har hun lige nogle bellis. Ja, det er her lækre bellis. Så er det op. Jorden. Mm. Ja, det er nogle her flere her. Vi har lavet den anden video. Hej hej! Hvis jeg kan lugte det, så lugter det rigtig dejligt. Okay, det kan jeg faktisk ikke. Er der pulver i her? Ja, det er også en af ingredienserne jo. Ja, i den der, vi skal lave. Og så går vi ind og skyller dem. Nej, for vi skal se, hvordan det er. Okay, vi begynder, men vi laver, altså, den her film, det er også med til, den sætter os, den er så sætter det sammen med den, når vi laver. Lyder du stadigvæk? Den samme bil. Hvor lang tid vi laver? Ja. Så holder jeg. Okay, så skyller jeg. Ej, det var mig, der fik noget. Så. Okay, så skal vi skylle på. Så går vi ind på gæstetoilettet. Så, kom her. Kom her. Det er så Ingrid. Og nu vil jeg gerne skylle dem her. Ja, så er det hendes tur til at lave maden, og min tur til at holde. Ja. Så man nok kan se, at så, der er I, der holder. Her, så, er du klar? Ja. Så smutter vi. Så går vi lige en tur. Det er så sejt, ja. Må vi se, hvordan går det? Skal se. Ja, skal vi se, hvordan hun gør det. Hvor er saksen den? Den er her. Ja. Ja. Det er sjovt, når der er ingen på. Og ingen hus, hvis der er noget, der sidder fast, så bruger du kniven. Ja. Det hele skal være brættet. Hvad er det, hun klipper? Jeg klipper purløg og... Bellis? Ja, og mynte. Ja. Purløg, mynte, bellis. Bellis, mynte, purløg. Så, nu vil jeg lige hælde det der op. I den her. Det kan man da se. Hvad er det, du bruger? Jeg bruger en kniv. Som I alle sammen har. Jeg tror i hvert fald, I alle sammen har sådan en derhjemme. Vis lige kniven, Ingo, når du er færdig. Ja. Vil I lige se den, som jeg har brugt? Det er ja. Så ja. Godt, så ser vi lige. Skal vi se, hvor meget der er? Der er rigtig meget. Jeg tror faktisk, vi skal skylle den lidt, så... Ja. Men vi skal ikke hælde vandet ud, vel? Nej. Så
så bliver det ikke så lækkert. Så, hvordan trykker man slut? Er det på den røde knap der?